advarsel. Det ved du udmærket godt. Løjer. Det var typisk lobby, eller hvad? Nu er der igen nogen, der har lavet grafitter på væggen i blok 5. Hvad er det for noget svineri? Hvad er det der? Giv mig den! Hvad har du styr på det, ikke? Du drikker for meget kaffe. Nej, det er de satans møger. Møger? Ja, ja. Du kan ikke bare lade mig være i fred. Det er din skyld. Er det da ikke? Du er da dum. Det er mig, hold nu op. Han tog min Gameboy. 20? Nej, viseverden. Vi er nødt til at give ham en undskyldning. Aldrig. Du skal aldrig nogensinde undskylde noget som det. Ja. Nej, det må du tage. Jeg skal komme tilbage. Tag mine møbler ud. Ja, det skal en tur at tyve. Det er mine møbler. Jeg ved det ikke. Hvad sker der? Jeg fik jobbet lige i hovedet. Kan du få fælde efter den slange der? Det skal han dog gøre, hun også. Nej, jeg bliver vanvittig. Hjælp!